Hej, mit navn er Hanne, og jeg vil gerne fortælle jer lidt om de her vinterlandskabsringe. De er design nummer 2 ud af en serie, der hedder Landscapes. Nummer 1, altså bog nummer 1, den så sådan her ud. Det var med skibe og fyrtårne. Men nu er vi nået til vinter. Den første, jeg vil vise, det er, hvordan man laver sne. Alle de hvide figurer. Vi bruger en super fin pen. Så får man sådan nogle flotte midter inde i figurerne. Du ruller. Og så skal vi bruge en hulskabelon. Og den skal nemlig i nummer 20. Nu putter vi lige lidt lim på. Lidt lim på spidsen der. Og så lader vi den springe op. 20. Og tippet her, det er, at man skal lige fordele de her, inden man begynder at forme den. Der må kun være et lag herude. Typisk, når man lige tager den af pennen, eller lige har fået den til at springe op, så er der 5 til 6 tykke lag herude. Så derfor så skal man huske, fordele den ved lige at dreje den lidt frem og tilbage her, indtil den er der. Så er der kun et lag nu. Så klemmer vi. Og kun klem den ene side. Nu er der et tykt lag herover. Så det vil sige, så skal vi have hele midten rykket til højre her. Så må vi klemme den. Så bliver det nemlig fint spids. Jeg kan lige vise jer, at der kommer lige lidt lim fra midten og ud. Sådan. Så er den klar til at blive sat ind i ringen. Tip nummer 2, det er hvordan man laver de små istapper. Og der har vi sådan en bred en her. Og selve taget kan vi lige have foldet lidt her. Taget, det er jo spids. Sådan der. Og så er det, at vi skal have istapper på. Og det vil sige, at vi lige må taget fast på en 25 mm bred strimmel. Lige på midten. Sådan der. Når vi så skal have klippet, så er det vigtigt, at man ikke klipper lige ind her, så det bliver en vinkel på 90 grader. Vi skal faktisk helt herhen. Så skrå skal det være. Klipper vi bare lige den første helt væk. Men I kan godt se, vinklen, den er ikke den vej, den er den vej. Så klipper I forskellige længder på alle de her. Bare lad saksen dreje fra side til side her. Så kan man godt lave et stykke, der ikke har istapper. Det vil sige, så klipper I lige hen. Så kan det godt komme en, der er nogenlunde 90 grader her. Og så kommer der måske igen et lille stykke, der ikke har noget. Og så skal vi jo så huske, at så er det vinklen på den anden side her, den skal jo være modsat. Så det er skråt ind fra den her side. Kom vi lige klippe en hele af. Sådan der.
Så lidt skrå på den ene side, og skrå på den anden side, og lige i midten. Så når man vipper dem ned, så skulle de meget gerne komme til at hænge fint lodrette. Og man kan jo altid rette dem lidt til, lige tvinge dem lidt til den side, man vil have dem. Og I gør selvfølgelig præcis det samme på modsatte side her. Så har vi et tag til vores huse. I kan se, der er et her. Og I kan også se, der er et her. Godt. Og tip nummer 3, det er, hvordan man lige laver sådan en snemands krop. Der starter man lige med en 10 mm strimmel. Så måler vi lige en kvart. Den tager vi væk. Så har vi den her. Så skal den klippes spids. Og det skal den helt ned til 10. Lav det lige et lille knæk her på, så ved jeg, hvor langt jeg skal klippe ned. Og det bedste, det er at starte fra midten heroppe. Midten. Og så kører vi helt herned til. Klipper vi et langt skråt stykke her. Det bliver sådan en lang kile. Og det gør I også på den anden side. Så igen fra midten og så hele vejen ned til vores lille fold der. Så starter vi med at rulle fra den brede ende. Bare lige sætte pennen ind. Og når vi så ruller, så bliver den jo rundt til sidst, fordi den bliver smallere og smallere. Så kan man lige rette den lidt til, lige skubbe den lidt frem og tilbage, indtil den er der. Det er en snemands krop. Sådan ser den ud. Og så har vi tip nummer 4. Der tager vi igen en hel strimmel. Lige se, om jeg fik fat i en hel her. Det gjorde jeg. Så tager vi og folder den. Det er nemlig til de her skyer. Vi folder den først i fjerdedele. Nu har vi 4. Så folder vi den i 8. Så har vi 8. Så folder vi den i 16. Men det gør vi så kun ved halvdelen. Så stopper jeg den der. Så har jeg en halv strimmel, der er med 16. En halv strimmel, der er i 8. dele. Så finder jeg midten af det her. Det var der. Og ruller. Finder igen midten. Og ruller. Skal vi se, om vi kan ramme her. Finder midten og ruller. Og når vi så når til de store, gør vi det samme. Finder midten
ruller. Så har vi de her, der både kan bruges til skyer, eller til røg, til toget. Der kan bruges til røg ved skorstenene. Og det er også samme teknik, der er brugt ved brændestablerne. Der er også en der. Det er samme teknik. Der krøller man den bare fint sammen. Så har du en lille brændestabel. Og det sidste tip, det er, når I skal til at lave grantræer. Vi har også en her. Der står 2 grantræer der. Der folder I en kvart. Og så tager man en kvart 5 mm. Og den skal limes på. Og den skal lige stikke lidt nedenfor. Og det kan I se her om på bagsiden. Sådan. Det passer med, at der er 7 mm her. Så skal vi have tape. Dobbeltklæbende tape. En strimmel hen her. På forsiden. Og så kan vi have den klippet. Og der kommer det lille tip her. Det er vigtigt, at man klipper meget smalt. De skal være så smalle som muligt. Og så bare køre derud af. Saksen skal nok stoppe, når den når op til tapen. Og det er vigtigt, at det ikke bliver for groft det her, for så kan du ikke forme dit træ. Læg en finger under saksen. Lad saksen hvile på din finger. For så skubber du papiret. Det er aldrig saksen, der skal køre. Det er papiret, man skubber. Sådan. Tapen af. Og så bruger vi igen den lille pen. Så skal man forskyde den lidt. Og det gør vi nedad mod. Altså den forskydes den her vej. Og det vil sige, at nu kan den jo ikke komme længere end hertil. Så tager man den af pennen, og så ruller man resten i hånden. Så ruller man videre. Bare forskyde en lille smule. Det er ikke mere end en stort set. Det er næsten kun 1,5 mm. Og her til slut, der skal den lige flugte med kanten. Lige give den en lille prik lim her. Sådan. Og så klipper vi noget af enden. Sådan. Og så skal vi have den formet. Der bruger man tommelfingeren lige til at folde det hele ned med. Og hvis de er for grove her, hvis det er for bredt, så kan du ikke forme det pænt. Så bliver det sådan lidt groft at kigge på, eller at se på. Og husk, når I når hertil, så skal vi have en fin spids, en top på juletræet her, og det får vi vel lige at lime. Lim imellem 2. Spids den til. Bare vær hård ved den, bare fold det godt ned, så det ikke kommer til at ligne sådan en der. Nogen siger, at det kommer til at ligne nogle små palmetræer. Det kan vi jo ikke have. Det skal jo gerne være grantræer.